just hate girls that aren't me. Hej alle sammen og velkommen til de store blogs. Det er langt siden jeg sidst filmet noget. Jeg har simpelthen ikke haft tid, og jeg har haft en hel masse, jeg har skulle tænke på. Så nu sidder jeg skal i skole i morgen og tænker, nu skal jeg fandme lige filmes lidt, inden jeg skal i seng. Eller, jeg skulle faktisk være i seng for lang tid siden. Men det går nok. Og det er det, jeg skulle lave til TNT'en. Så det vil jeg i gang med. Og det er server, privat server. Tre har fri herovre. Og fri herovre. Så vi kan sådan set godt rykke den ind, tak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Ja, I er med. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 1, 2. For gang i. Der er måske også snart kommet noget survival games. Og sådan lidt at være. Foran at jeg har fået købt mig en account. For en gangs skyld. Eller, jeg har ikke fået købt mig en account. Jeg har lånt en account, som jeg får lov at spille noget Hunger Games på. What? Sådan der. Nu skal jeg fandme også snart i seng. Klokken den er 1. En mandag. Nej, tirsdag. Nej. Sorry, min fejl. Det er lige blevet tirsdag. Skal vi sige det på den måde? Det er nok lidt bedre. Det er den 10. september. Det er nok bedre. Det bliver sgu spændende at lave det her ombud. Nå. Det skal være 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nej, vi kan bedre godt her. 1, 2, 3, 4. Så. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådan der. Og jeg er ved at lave Minecraft server, så jeg har lige lavet sådan lavet noget spawn her.
lige før. Så der kommer også snart en server, man kan join. Med Faction, Hunger Games, Skyblock og Minigames. Og PvP Arena. Vi må sgu ikke glemme PvP. Så. Det kommer snart. Der går også cirka måske 2-3 måneder. Vi skal have bygget den. Bygget alt det hele op. Og der er en god ven, som hedder Alexander. Og hans YouTube-navn er The Jesus. Så lige til, at smide et link i beskrivelsen på hans kanal. Han er ikke... han er lige begyndt på YouTube. Så. Men tjek ham ud. Alligevel. Som jeg skal til at hjælpe med at spawne. Til at spawne af. Så for satan. Fuck, jeg misser der en masse blocks, det var det helt vildt. Og i mundskyld, hvis jeg har sådan et hæs i min hals eller sådan noget. Jeg er lidt syg. Nej, her der er sgu da meget, der har taget noget fejl her. What the fuck? Kæft, jeg er over til at bygge lige nu. Så nok heller sover. Nej. Nu skal jeg holde op med at lave flere fejl. Sådan der. Sådan der, sådan der. Så vi får rettet op. Og jeg skal nok... I skal ikke spørge om IP på server eller noget, så... Ja, det gider jeg simpelthen ikke have. Så bliver jeg bare fjernet fra YouTube-kanalen. Jeg gider simpelthen ikke. Der kommer en IP, når den kommer. Og jeg har sagt cirka 2-3 måneder. Måske mere. Måske kortere. Og jeg gider ikke have nogen at spørge. Nu har jeg det sagt. Jeg er streng, men jeg gider fandme ikke det der pis. Jeg er heller ikke sådan en, der går hen til for eksempel Gex og siger, Gex, giv mig din IP. Jeg vil ind og spille, mand. Sådan er jeg ikke. Jeg er sådan, jeg godt kan møde ham. Og bare sidde og snakke med ham og chiller. Og ja. Det er det. Jeg er ikke sådan en, Gex, det er dig, mand. Må jeg få din IP til din server og dit telefonnummer og alt det der? Prøv at tænke, hvad de folk de tænker om jer. De tænker, hold din fucking kæft. Det er det eneste, de tænker. Og det samme tænker jeg fandme. Folk gider op for sig ordentligt. Eller...
gider simpelthen ikke sådan noget pis. Lavede jeg ikke det der inden forkert? Nej. Fuck, det fejler der bare helt vildt for mig i dag. Sådan der. Og i undskyld, at jeg ikke siger så meget i min video, det får når jeg spiller, så er jeg koncentreret. Der kommer faktisk også Surgery Simulator. Det der doktorspil, jeg ved ikke, om jeg udtalte det rigtigt. Det kommer der også snart. Jeg har lige købt det. Og spillet det lidt. Altså. Så. Ja, det kommer der. Og der kommer også snart noget Call of Duty Black Ops 2 og Call of Duty Modern Warfare 3 og noget Payday 2 og sådan noget. Der kommer en hel masse. Jeg lige har fået nogle penge og sådan noget, så skal det da fejres. Så skal det være, så man kan se til indenfra. Fanden har lavet det fusk her? Nå ja, det var mig selv. Spade, mand. Stor fed spade. Nu har I lov til at kalde mig en spade. Men hvis I møder mig, for eksempel ham der Alexander, jeg går i klasse med ham. Hvis han kalder mig en spade, Alexander, hvis du hører det her, og du kalder mig en spade, så får du en lammer. Og jeg mener det. Du får en lammer. Så kalder jeg dig en nørd. Prøv at se næsten klør lige. Så skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Man går lige nok tjekke min ven ud, Alexander. The G-Series. Han begynder på YouTube. Så bare lige have det hele op at køre. Det går nok cirka en uge eller 2. Det går ikke så lang tid. Fordi han har jo mig til at hjælpe ham. Når jeg har vi spiller. Vi er rigtig gode venner, vi spiller meget sammen, og ja. Jeg skulle lige til at sige, at han har støttet mig igennem hele mit liv, men det har han sgu ikke.
Så for sat, så skal vi snart til at top. Det bliver sgu sjovt. Og mig og ham, vi skulle lige se. Fordi det bliver hjemmehost, alt det hele. For jeg har en computer, hvor der ikke er grafikkort i, der er kun rammer altså noget til hosten server. Altså bare står og kører 24/7. Eller kommer til at stå 24/7, der står lige ved siden af mig nu. Og der kommer også snart nogle unboxninger af en mus. Jeg ved ikke lige hvilken mus. Så for satan, nu skal jeg bare lige sidde ordentligt. Og så får jeg sgu i ryggen af det pisse her. Er det gaming her? Skål sådan her. Bang! Og så lad mig se. Hvad gør vi så? Så gør vi... Vi tager... De yderste der. Hold kæft, det bliver svært der. Sværvlen er grå nu. Der er lysegrå. Og der er mørkgrå. Så vi laver sådan en duk i hver hjørne. Der er ikke noget lignende det her, de lavede. Hov. Jeg er pissefuld, mand. What the fuck, det lort her, det er skævt. Jeg er pissefuld, mand. Hvis vi regner ud efter. Hvis bare laver kanterne først, så skal det nok gå. Så retter det så nok op igen. Ja, der retter så op igen, mand. Og der er mange, der tror, at jeg er meget ung. Det er jeg altså ikke. Jeg er faktisk rimelig gammel. Nej, jeg er 15. Og jeg lyder meget som 13 år. 13, 11, 12 år. Det passer rimelig godt. Men jeg er 15. Tæl dem noget. Jeg er 15. Det er jo fucking pisse skævt, mand. Nej, det er det ikke. Det er mig, der ser forkert. Det er den her, der skal have sig den der sjove form. Ja, se, hvis jeg er. Fuck! No! Nej, fuck noget lort, mand. Det her skulle da lige glemt alt om. Haha. Fuck noget crap, mand. Haha. Hvorfor fuck skulle det ske, mand? Det er bare noget lort. Det er sådan der. Det var derfor, jeg ikke kunne få tilpas. For helvede. Sådan det er det. Jeg skal ret på mikros, ikke? Så hvis det larmer. Sådan der. Det var lidt bedre.
Så sidder jeg ikke med munden helt inde i min. Det er lidt ulækkert. Det gjorde jeg nu heller ikke før, men jeg følte bare, den så lidt tæt på mig. Jeg skal lige hoste, du ikke? Sådan der. Jeg mødte min mic, nemlig. I vil jo nok ikke høre mig hoste. Det lyder som en gammel mand, når jeg hoster. Nej, det er for sjov, mand. Nej, TNT'en er ikke den med. Nu sætter vi TNT'en. Kan den godt sidde der uden at springe? Okay, godt. Jeg skal bare lige være sikker, fordi jeg fandme ikke, at den skulle springe igen. Det giver jeg ikke at have det. Okay, så skal vi se. Sådan der. What the fuck? Nå ja, det er ikke sådan der. Det er sådan der. Nå. Vi skal have. Det skal se sådan her. Skal vi have noget lys her. Fuck, hvor var det bare godt lavet der. Se hvad så. Så i de her tre. Skal se sort og der. Og her. Nej, det skal sidde. Nå, lige meget. Og her. Det er nu dertil, så skal vi bare lige have en to der. Og en der og to der. Og så skal vi bare, hvor fuck kom vi ind til? Vi der, så skal vi have to op her. Så skal vi have en på 1, 2, 3, 4, 5, 6 høn. En, 2, 3, 4, 5, 6 høn. To af dem der og fuck. Den skal lige rykkes, tak. Så er det difu. Sådan der. Så. Bare lige husk alt det lige skal rykke sin takker. Sådan der. Nu er alt det på hele på nogle rykke en tak. Kan lige have TNT til at stå her i stedet for. Så skal vi have noget gråt på der. Noget på toppen. Så skal vi have sådan en der. What? Lidt der og lige lidt der. Og en mørk en. Og en lys der. Og en
en mørk og en sort og noget. Lidt henad. 1, 2, 3. 2, 3. Så skal vi bare have det. What the fuck, jeg har lavet alt det er forkert jo. Det er det lys yderst, og det mørke inderst. What? Hvordan fanden kunne jeg se det forkert? Jeg må da ved at blive blind. Nej, det var det rigtigt. Se, jeg er ved at blive blind. Jeg siger det jo. Man slipper fandme ikke så nemt, når man bliver ældre. Man bliver fandme blind og gammel og slidt og ja, ulækker og slatten. Det er fucking det eneste, du bliver. Det er så klamt. Ej, det er ikke klamt. Det er for sjov, mand. Okay. Så skal vi have... Okay, der mangler en blok der. Fandt det for en blok. Det er en mørk blok. Så derhen. Så en der. Sådan der. Så skal der sidde en mørk, lysenrød. Mørk, lysrød. Så 1, 2, 3, 4, 5. En, 2, 3, 4, 5. I morgen skal vi lige kunne høre en lastbil derfra, når der kom lige ind forbi. De var sgu ikke lige min skyld. Det er de der satans motorbøller, der kører derude klokken lort om natten. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Nå, den er kommet på 4. Jeg møller min med igen. Jeg skal vist snart noget her noget vand. Noget vand. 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 Og nej. Jeg drikker ikke cola. Jeg drikker vand. Hvis jeg skal komme til det, så drikker jeg vand. Men hvis der er cola, så kan jeg godt drikke det, men jeg vil gerne, hvis der er vand, så vil jeg helst tage vand. Elsker vand. Det smager så godt. Så godt. Så godt. Så godt. Hvis jeg ikke så meget forkert, så skulle der være en rød en der. Ja. Og en der. What? Nå, der skal 2. Så skal det her være fyldt op med sort. Og der og der. Så skal der være mørk godt der og lidt rød her. Hvordan fuck var det var? Der og sådan der. Sådan noget lyst. Wow, det passer lige der, hvor den er blevet færdig. Kalmunga! Tada! Her får jeg lige TNT. I rundvisning.
Det kan godt ske, den ikke er så fin, men det er sådan, jeg vil have bygget den, sådan jeg så farvemæssigt. Så, her får jeg lige. Skal jeg lige få de andre. Seng. Table. Kiste. En wells med et plade på. En wells med det der fart på. Og en stikke pistons med slime på. Så, vi ses. Hej hej.